hvorfor den hat der? Jamen se, det er fordi jeg har kamufleret mig som en fra frøkorpset. Nå, har du så Charlie med? Charlie? Er det din søn? Nej, jeg mener Kok. Ja, den er godt nok tom, men jeg har en her. Jamen, det var jo i 1903, de puttede kokain i den her. Okay. Nå, har du så kokain med? Kokain? Det skulle du bare have sagt, det har jeg lige her. Fedt, det er dyreboss her. Jamen altså. Wow. Hvad skal du have for det her? Altså, standardprisen ligger mellem 400.000, så vi kan lige prøve om det. Du prøver bare løs. Okay. Jeg har ingen penge, vi ses, motherfucker. Og jeg snød sgu den knægte. Den dumme unge. Jeg har masser af money i mine lommer. Det er sgu stærke sager, du. Kom lige. Min hoved kan godt crack over. Ja, det jeg vil sige, det var, at min hund den kunne lugte lidt crack. Crack? Det er meget, der siger mine crackede bukser. Ja, det er der jo ikke noget lovligt i. Men mindre du har skrevet noget. Brug på, Shabab. Jeg har sgu da ikke råd. Nå, ja, men nu må jeg have en fortsat god dag. Vi ses. De opdager sgu ikke at ryge crack i panser.